Hej, velkommen til Gren Golf. I dag der handler det om driver. Vi skal selvfølgelig lige have kigget på Ping Max K10. Det er den driver, der i år har vundet flest af de uafhængige test, de forskellige de laver. Så hvis vi går på nettet og kigger på forskellige testresultater, så er det den der har vundet flest gange. Både på mest tilgivende og længst. Den er jo ny, men du kan komme her og prøve den med forskellige skafter. Selvfølgelig også med ventusskafter. Men forskellige andre skafter også som pengetilbud. Driver er lidt speciel, fordi at der er nogle forskellige hoveder, der gør forskellige ting. Så næsten alle laver en low spin driver. Det vil sige, at tyngden på driveren det er flyttet længst frem mod slagfladen. Det betyder, at boldflugten bliver lavere, spin bliver mindre. Men det gør også, at det bliver den driver, der er nemmest at skrue, altså det er nemmest at skrue den til højre eller til venstre. Så hvis vi skal have noget mere tilgivelse, så skal vi ikke vælge den driver, hvor det er at center of gravity eller tyngdepunktet i køllen ligger længst frem mod slagfladen. Så skal vi vælge en, hvor det er sådan, at tyngdepunktet ligger langt væk fra slagfladen. Jo længere væk tyngdepunktet ligger fra slagfladen, jo mere tilgivende er driver. Det er også det, som vi har snakket om i nogle af de andre film. Den skal nok lige vedhæfte. Men vi snakker om MOI, som er twist på kølehovedet, når vi ikke rammer den i midten. Her kan man ændre vægtene. Det er den driver, der er vandt for mest tilgivende i en af de her mest læste tests. Det er for PXG. Den kan skifte de forskellige vægte. Det vil sige, at vi kan lægge endnu mere vægt om bag. Vi kan også rykke det ud i siderne, både i hælen, som vil gøre, at kølehovedet lukker hurtigere. Og vi kan lægge det ud i spidsen, hvor det vil lukke kølehovedet langsommere. Og Callaway, der har vi også en hel masse forskellige modeller. En af dem, der har klaret sig rigtig godt, er den, der hedder Max D. Det er den, der sigter mest til venstre. Det vil sige, har du problemer med at slice, så vil det her helt klart være værd at prøve. Den vil hjælpe dig til at slice bolden mindre, fordi at kølehovedet allerede sigter til venstre. Det er også en af dem, der er flyttet langt tilbage med tyngdepunktet. Det vil sige, hvis du ikke rammer den lige i midten af driveren, så hjælper den dig stadigvæk rigtig meget med at få en høj ball speed. Vi har selvfølgelig fra en masse forskellige firmaer og en masse forskellige modeller. Og næsten alle firmaer i dag laver mange forskellige modeller. Så kom og prøv, hvad for en, der passer bedst til dig.